Spænd. Her. Op. Okay. Sådan her behøver januar altså ikke at være. Faktisk, du kan få meget bedre resultater, hvis du bare starter stille og roligt i januar, i stedet for at gøre det helt vildt. What? Virkelig? Det er rigtigt. Hvad skal jeg så gøre? Jeg viser dig det nu. Okay. Faktisk, så kan du bare tage lidt flere skridt, end du plejer at gøre i løbet af en dag. Okay, ja. Altså, skal jeg gå på slankekur, eller skal jeg bare spise lidt mere ud fra min mæthed? Den mæthed, det lyder som et super godt bud. Ja, okay. Du kan også sætte dig ned i en dyb squat. Så sådan her. Ja, og op igen. Og ned igen. Og op. Og så tage nogle stykker af det. Du kunne også lave nogle push-ups på knæ. Altså sådan Ja, det ser da meget godt ud. Sally. Ja. Du kunne også lave de her liggende benløft for at træne din mave. Lige præcis. Prøv at holde lænden nede. Styrker maven. Nem at lave derhjemme.